se. En stor sejlbåd, der ligger dingler rundt. De kigger helt vildt på os. Fordi det ser sejt ud, det vi laver. Fordi det er det sejt. Den kæmper sig op imod super fede bølger og masser af vind. Og det ser meget godt ud. Nu er vi farten helt nede på 3-4 stykker. Nej, det er også fordi den ikke virker. Så nu er de ved at tage sejlen ned, så nu skal jeg op i vinden for at gøre det. Ja. Nu kommer den vind, de har lovet. Prøv at se, hvor meget de fungler med det der, og hvor svært det er. Det er sådan en stor båd.